herinde. Mens vi skal til at overrække præmier, så er Marsersordene ved at have blevet færdige i deres løb 111. Og det er kendingene fra Fredericia Roklub, Bøje Bøjesen, Ole Hunding Thomsen, Åge Petersen og Fred Nørskov, der netop vandt. Og så kaster vi lige blikket ned mod præmieskampen, hvor der er medaljeoverrækkelse til Danske Studenters Roklub. Og det er Mark Wissing, Hans Jørgen Stahl, Gunnar Levering og Asger Levering med Asta Lejoman som styrmand. Var det det, jeg sagde der på toren? At de havde fået det væk. Ja. Så var de på første tre. Og et stort tillykke med det. Tillykke, drenge. Det var suverænt, det var flot. Er der flere kræfter? Overrækkelse af medaljer til Fredericia-roerne, de velkendte herrer, der jo vundet 30 medaljer, både også i indrække ved langdistancer og i Target Masters, der gav til med. Det har de gjort i mange år. Men sidste år, der gik det lidt ned til mesterskabet. Nu er de altså tilbage igen. Og det er Bøje Bøjesen, Ole Hunding Thomsen, Åge Petersen og Fred Nørskov Nielsen. Skal vi give de dygtige herrer en stor hånd? I er klar?